For netop fordi bogen var så stor, kunne jeg jo nyde alle detaljerne. Der var skønne billeder af elefanternes arbejde og deres fritid. Man ser dem bade, og de har små haver, hvor de går og dyrker deres blomster. Så jeg blev meget rørt over det her, fordi jeg tror, at det er en virkelig historie. Det er et sindbillede på det, som man har ønsket. Det er den drøm, som man havde om, hvordan det samfund skulle udvikle sig. Alle havde deres eget, og alle havde et fællesskab. De havde små både, de sejler i på floden, og de leger med deres børn, og sådan noget. Det er en blanding af fritid og arbejde. Nå, nu blev historien måske lige lidt for lang til, men det, som jeg ville frem til, det var, at da Babar har bygget hele det her rige op sammen med folket, så går han i seng og sover, og så har han et frygteligt mareridt. Og han er forfulgt af spøgelser. Og det er jo det, som også sker i øjeblikket her i landet, er, at på et tidspunkt, hvor vi faktisk aldrig har haft det, så vi har aldrig nogensinde haft de muligheder og haft det så godt, som vi har det, så begynder folk at drømme om, at verden er en trussel, at de fremmede vil tage det fra os, osv. osv. Og det er åbenbart en helt naturlig, om en idiotisk reaktion hos os mennesker. At vi kan ikke glæde os over det, vi har, og nyde det, uden også at frygte at miste det. Lige siden jeg var lille, der har min mor sagt til mig, at man ikke kan leve på en sten. Jamen, det er ikke rigtigt. Nu skal du bare se her. Nu skal jeg vise dig nogle billeder. Nu skal du se her først, der kommer der et billede af en lille dreng. Han har levet på den sten der i 300 år. Og det andet billede her, det er 3 mænd, som deles om en sten, og de deler den med et tov. Og så er der nogle andre her, som lever ude i naturen hele tiden med de sten der. Du kan se her, der er nogen, der er ude og give stenene noget vand. Der er mange måder at leve med sten på. Og jeg ved ikke, om du nogensinde har tænkt på, at stenalderen, den varede 1.000.000 år. Og de fik lavet en forfærdelig masse sten dengang, så der er sten nok til os alle sammen. Der er ikke noget at være ked af.